I er Kaldermand 812, og det her bliver så det 6. afsnit af min lille Let's Play. Jeg har Katrine Crafter Cat med mig igen. Hej hej hej. Hej hej hej. Og hvis der er nogen, der stod med sidst, så er vi jo lige i gang med at bygge en lille farmerby her. Jeg har gået i gang med et lidt specielt projekt, men skulle blive en port med et hus ovenpå. Og Katrine er i gang med noget farm og noget dyre, elskov og... Ja, hvad nu han ellers lige kan finde på at kalde det. Præcis. Et eller andet, som man nu gør i Jylland. Meget. Det er fedt, Kasper. Ja. Hvad er det hernede egentlig? Er det ikke ler ud over det, der er her? Eller er det mig, der ikke ved så meget om Minecraft? Hold kæft, hvor går jeg langsomt. Jeg er nemlig mega sulten. Nå. Jo. Kasper, det er ler. Det er ler. Godt. Bare så det ser sådan ud. Det var ler, kan jeg så fortælle jer. Det vidste jeg godt. Jeg skulle bare lige teste, som Katrine også vidste. Jeg ved mange ting. Præcis. Faktisk så ved jeg alt. Nej. Nej. Så lige henter lidt sten. Men vi er gået i gang med at bygge videre her, og Katrine render rundt derovre. Ja. Og nu bladrede jeg mig med sidste gang jeg sluttede videoen, at jeg havde prøvet at lade være med at snakke alt for meget og prøvet at holde mig lidt til det her med at spille. Men jeg har faktisk lige en lille ting, jeg må godt vil spørge jer om, som jeg lige kom i tanke om. Jeg har set en masse af de her, eller ikke en masse, men jeg har fulgt med. Der er mange, der prøver at lave sådan en eller anden form for tekniknyheder. Der er mange, der synes, altså nu kommer egentlig fra Lukas Nielsen, som har det her, der hedder Mobilnyhederne. Det var en af de første kanaler, som jeg egentlig stiftede bekendtskab med, uden at vide, hvem han var, og hele historikken bag alt det der. Der blev sådan en lille smule ærgerlig over, at man kalder noget for mobilnyhederne, men det var egentlig ikke så meget mobilnyheder, der var på kanalen. Og når der så egentlig var noget om en mobil, så var det et eller andet rimelig forældet stykke hardware, man så anmeldte. Og jeg har også set, at der er flere andre, der laver sådan nogle unboxing af en eller anden gadget-ting. Og typisk så er det sådan nogle lidt kedelige gadget-ting. Selvfølgelig er det også fair nok, man kan ikke forvente, at folk de har de vildeste ting hele tiden. Men jeg har faktisk rimelig god mulighed for at kunne unboxe en masse relativt nyt, specielt mobiltelefoner og mobiludstyr. Så tænkte om det overhovedet har nogen som helst form for interesse. Lige nu har jeg for eksempel en HTC XL med sådan et Dr. Dre Solo headset, en af de store headset. Det tænker jeg bare om, overhovedet var relevant. Nu fik jeg det hjem, og nu har jeg så godt nok åbnet det, men derfor kunne man godt lave en unboxing alligevel, og lige pakke det pænt sammen igen, og fake lidt, at det var første gang, jeg åbnede det. Men om der er nogen som helst form for interesse på det, jeg ved godt, det er helt vildt fjern fra, hvad jeg laver lige nu, men det er faktisk noget, som jeg egentlig godt kan lide, og har relativt godt forstand. Jeg har også god mulighed for at bidrage med en masse på den tekniske front med mobiltelefon og så videre. Så kunne være, det var interessant, men selvfølgelig jeg har ikke mulighed for at sidde og jeg kan ikke få en iPhone 5 for alle andre, når nu den engang kommer, eller hvad det må være, men og jeg er generelt ikke så meget til Apple-udstyr, så der må jeg også skuffe en lille smule, men awesome. Ja, lige præcis. Men det kunne godt være, at der var nogen, der synes, at det ville være, at det er skide fedt. Det kunne jeg godt tænke mig at se mere af. Det må jeg godt lige skrive en kommentar om nede i kommentarboksen, om det overhovedet er interessant, eller om jeg bare skal holde nallerne for det. For det kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide. For jeg har i hvert fald mulighed for det, så det vil være en mulighed, at jeg i hvert fald en gang imellem kunne lave en eller anden form for unboxing af et eller andet stykke gadget. Jeg kommer har tit sådan noget nyt teknik i hånden, så det vil være meget nærliggende. Så det er ikke altid sådan noget håbløst forældet noget, der skulle blive vist frem. Nå, det var lidt sidespring. Det var ikke for at... Så ved I det. Men skriv en kommentar om det. Jeg vil meget gerne lige høre jeres mening om det er en god idé eller ej. Tilbage til Let's Play. Tilbage til studiet. Tilbage til studiet. Nu skulle jeg lige finde ud af at lave en port ordentligt. Det kan jeg åbenbart ikke finde ud af. Nej. Nej, det var sværere end jeg lige troede. Fordi der skal jo være 3 indvendigt, tænker jeg. Vi skulle faktisk måske have gravet hele det her en gang længere ned. Det ved jeg ikke, om jeg er dumt gjort.
Eller hvad det er det måske ikke. Så fylder vi i stedet for landskabet ud her med jord, når vi kommer så langt. Det er det, vi gør. Sætter lige nogle fakler, så jeg ikke bliver backstabbet af en eller anden led creeper lige pludselig. Nå, Ja, det er ikke fordi du døbede så langt. hvad skal det betyde? Du kan altid bare løbe hen igen. Ja. Det er rigtigt. Og nu er det heller ikke fordi du spiller med sygt mange levels eller noget, så det går nok, tror du ikke det? Nej. Nå, okay. Det er godt nok ked af, Kasper. Ja, præcis. Ja, til dem, der ikke kender mit navn. Nu siger Katrine Kasper. Det er fordi, hun selvfølgelig kender mig som undskyld. Kasper. Nej, men det er helt okay. Det står også på min... har stået lang tid på min YouTube-kanal, og det var mit navn, så der er ikke nogen hemmelighed i det. Men det er det, hun prøver at sige. Det er Kasper. Det er mit navn. Så det er også med C. Jeg vil ikke købe det. Og Men I kan ja. købe det. Nej, Kan man det? nej. Det tror jeg faktisk ikke, du kan. Yes. Men altså, du er velkommen til at lave en PayPal til at se, om folk gider købe det. Ja, det kan godt være. Så det burde jo blive et stort hit. Det er godt, du selv tror på det. Ja. Okay. Altså, I kan godt mærke, at selvtilliden for ham, den fejler i hvert fald ikke noget. Nej, det fejler ikke noget. Det har den aldrig gjort. Min mor siger også, at jeg er noget helt specielt. Ja, Skal hun det er jo rigtigt. Kallemand 812 har også en mor. Hold da op, hva'? Ja, det er store sager. Okay, det her det bliver bare grimt. Ideen var, til dem der sidder og undrer sig over, hvad fanden er det for nogle blocks du sætter, så var ideen, at altså, det er en port, og så skulle der være sådan nogle bærende bjælker i hjørnerne af porten, og det ligner det ikke lige nu. Fordi jeg skulle så have lavet porten noget større. Det har jeg ikke mulighed for, så det bliver sgu nok sådan her alligevel. Så kan I lide det eller ej. Det skal også være det må også godt være lidt hyggeligt lille port, i stedet for sådan noget kæmpe noget, fordi det bliver det alligevel ikke resten af byen, så den skal måske heller ikke være større. Så er der sådan lidt hyggestemning over, og så er det meningen, at det her skal være nogle døre, man kan gå ind i, og så kan man komme op på en eller anden måde. Så skal der faktisk være en trappe op, det bliver sådan lidt noget rod egentlig. Nu må vi lige få lavet. Har vi masser af dirt? Det har vi ikke? Vi har lidt. Jeg har lige gravet nogle stacks ud, tror jeg. Jeg kan lige smide dem i kassen. I kassen? Ja, i din kasse der. Jeg synes, det er som om de køer der var der. De er bare begyndt at flygte. de ved godt, hvad du har tænkt dig. Det er nok gået op på dem, Ja. eller... Hun er ved at lave en indhegning, vi skrider. Det tror jeg. Der er faktisk en masse ude i vandet, har du set det? Ja, men du kan ikke lokke dem, så skal jeg stå på land, mens jeg lokker dem. Kan man ikke lokke dem i vand eller hvad? Det fungerer i hvert fald ikke hver eneste gang, jeg prøver. Når man hopper i vandet sammen med køerne, mens de er i vandet, så kan du ikke lokke dem. Men hvis du står på den der lille ø derude, så burde jeg godt kunne. Okay, så det var dagens tip. Man kan ikke lokke køer i vand, hvis ikke I vidste det. Jeg vidste det for eksempel ikke. Men jeg kan i hvert fald ikke i 1,0. Jeg ved ikke, om man kan i 1,1. Okay. Det... Og der afslørede hun lige igen, at vi kører stadigvæk 1,0 her på blogserveren, som vi spiller på lige nu. Men det bliver snart fikset. Ja. Det siger du godt nok. Ja, jeg siger det godt nok. Jeg mener det også på et eller andet tidspunkt. Det går alvor af det, hedder det. Mener det. Fedt. Godt sagt, Kasper. Troværdighed. Jamen det er mig. Ej, altså. Det gik bare slet altså. ikke, som jeg godt ville have. Præcis. Det er ikke nok. Hvis nogen der gerne vil følge lidt med i, hvad Katrine laver, så... nej, det er jo ikke en livestream, så må I jo sige det. Det kan være, ikke sige det til... Giv en kommentar. Hvis hun er rigtig spændende, så kan vi jo lige reklamere for, at CrafterCat har sin egen YouTube-kanal. Så kan man følge med i... Du laver nogle let's plays sammen med Jax, blandt andet. Ja, der skal nok komme en masse andet spændende lige pludselig. Ja. Jeg skal bare lige finde på det.
Hvor mange Eller subs forslag. skal du have, før at du viser dit ansigt? Skal vi lige vide. Kan jeg Hun er spørge? jo pige, hvis der er nogen, der er i tvivl. Er jeg pige? Hun er Hold lige da op. pige. Og så er det bliver meget interessant lige pludselig. Du er bare jaloux. Ja, jeg vil gerne være pige. Ja. Det har vi bemærket. Det var rigtig godt tænkt. Du er også meget feminin. Ja, præcis. Men for at svare på spørgsmålet, hvornår viser du så dit ansigt, hvis hvor mange subs skal du have? Jamen, det er sjovt, du spørger. Jeg har jo sådan set allerede vist mit ansigt. His. Hvis du ikke allerede er klar over det, så var jeg jo sjovt nok med i din lille nytårsvideo. Jo, men Fra, på din, Vlogs. egen, på din egen kanal. Det ved jeg ikke. Egen kanal. Det skal nok være et eller andet giveaway, eller... Det bliver en giveaway simpelthen, at man får en video fra dig, som giveaway. Nej. For helvede, Kasper. Det kan I Ja, glæde jer fordi til. at, så deltager han helt klart selv. Ja. Det her, det er jo noget rod, det jeg laver. Det ved I også godt. I sidder og griner af mig lige nu, fordi at den her trappeopgang går så den forkerte vej, jo, fordi at så kan jeg ikke... Det forstår jeg ikke. Det bliver noget rod. Jeg skal vist lige have noget fence med mig. Nej, det bliver ikke noget rod. Jeg har en idé. Det er super. Der. Ko. Hej ko. Koko. Hej ko. Haiku, det er noget, der hedder haiku-digte. For nogen, der lige vil uddannes lidt. Hej ny ko. Vi skal denne vej. Det bliver faktisk en rimelig grim mur, tror jeg. Men det er fint. Hej ko. Så kan I jo passende komme med nogle forslag til, hvordan man kunne gøre muren endnu flottere. Nu er jeg heller ikke ekspert i murbygning, må jeg sige. Det har jeg faktisk ikke gjort så meget i. Så der er jeg undskyldt. Det er det, jeg prøver at sige. Ja, det er ærgerligt, du ikke har nogen, du kan sætte til det. Og bygge mur. Arton for eksempel. Ja, han er god til at bygge mure. Han vil også, det første, han vil gøre, var at rive den her ned, jo. Ja, sikkert. Jeg ved ikke, om det passer. Det bliver simpelthen det er en træmur, jeg bygger, til nogen der er i tvivl. Med lidt stenfundament. Okay, hvad sker der? Du logger dem, eller hvad? Ja. Kan man godt logge mere end en ad gangen? Ja. Okay, så har jeg Tak. jeg kan så allerede afsløre, at jeg har spildt mange timer med at logge en høne ad gangen hjem til min... Men skal man ikke give dem noget korn først, inden de begynder at gå efter? Nej, hvis du giver dem noget korn, så følger de ikke efter dig. Så laver de bare børn og flygter. Okay, så det er nok der, jeg har fejlet. Ja. Hvordan kommer man så ind nu her, når du lige har lukket dig, når du har lavet gates her? Ja, jeg er med. Slap af. Skal du så ikke give dem korn nu, så vi får nogle unger? Jo, men altså, vi har jo ikke en kornfarm endnu, vel? Nej, det har vi ikke. Men det kan man vel også godt bare lave. Sagtens. Ja. Og vi mangler noget hjørne her. Hvor mange kører man? Jeg slagter sgu resten. Okay. De dør. Vi skal også have noget med, ikke? Jo. Jeg er rimelig meget kylling, men det er fint nok. Steaks. Steaks, ja. Så kan man også lige få noget armor. Noget læderarmor. Læderudstyr, det er det, du siger. Ja. Jeg har bare sådan en fetish for læder. Ja, Bare det er så frækt. det har vi alle sammen vel lidt. Ja, klar. Okay, det her, det holder. Eller latex. Eller latex, ja. Eller lak. Eller lak. Og så gider vi ikke køre den længere ud. Nej, så stopper den her. Ideen var her, at man kommer op ad trappen, ikke? Dyk. Nej, hvor blev den af? Og så skal man gå ud på en balkon. Og så kommer ind i midten her, kan gå ind i huset. Og så er ideen, tror jeg, at balkongen skal vel næsten være på fronten her. Altså, det er meget sødt, du har en masse idéer. Jamen, det er jo bare for at forklare folk, hvad jeg prøver at lave, fordi lige nu ser det nok rimelig åndssvagt ud, det her. Ja, men det så længe du selv kan se det, så... Og det ser åndssvagt ud, ja. Nej, det ligner bare ikke så meget. Nej, men Det ligner lidt mere en bymur, end noget, der sådan skal have flere funktioner.
Jamen det er jo også delvist en bymur, kan man sige. Men den Med flere funktioner. Ja, jamen, så kommer der et hus ovenpå, eller et eller andet form for guardhouse. Det er i hvert fald et sted, vi også kan være sikker om natten her i starten. Det må være målet. Ja. Men så skal der også laves en masse, skal have en masse jord til den anden side også. Jeg er jo igen symmetri-idiot jo, så jeg kan ikke bygge videre på det her, før den anden side også er færdig. Nogen vil jo sagtens kunne bare gå i gang med at bygge videre, men det kan jeg altså ikke. Det kapirer min hjerne ikke. Ja. Har du også sådan en? Det var jysk humor, hvis der nogen skulle være tvivl. Aha. Fedt. Fedt, Kasper. Ja. Og så sød. Præcis. Han har sådan en evne til at sige tingene, sådan det bare rører en så dybt. Ja, det er rigtigt. Jeg bliver bare så glad af de ting, han siger. Det er lige før man fælder en tårer. Ja. Eller noget. 10, 1, nu tæller jeg lige ikke, så jeg må ikke forstyrre mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så har jeg også lært at tælle til Så har I 10. tællet til 10, ja. Der er muligvis nogen med, der ser med jo, som stadigvæk er så unge, så det er også noget, man gør i skolen. Jamen, de siger jo sådan set, at de begynder at bruge Minecraft til et skoleredskab i matematik nogle steder. Ja, det tror jeg, min ældste søn ville synes var fantastisk, men det er de altså ikke begyndt på hos ham endnu. Nej, jeg tror heller ikke, vi skal regne med, at det kommer til at ske i Danmark nogensinde, for at sige det pænt. Nej, det er nok lidt for konservativ til. Men nu har de da trods alt købt iPads. Konservativ? Mener du ikke kommunistisk? Kommunistiske? Nej, konservativ mente jeg faktisk. Ja, ja. Jeg tror ikke, vi skal tage politik med i vores Let's Play her. Nej. Det tror jeg gerne, at folk vil være fri for. Nej, hvorfor det? Det kan vi tage næste gang, når nu kommer valgkamp. Så laver vi en Kallemand special med... Så du tror simpelthen, at der kommer valgkamp snart, eller hvad? Og så starter hun. Nej, Stem på Kasper. det ved jeg ikke en skid om. Det gør Jo, Kasper, du vil være den perfekte enehersker over hele Danmark. Ja, jeg vil det gerne tror være- jeg, at ja. Der er rigtig mange, der giver dig ret i. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være Så husk at stemme på Kasper, når han Ja. stiller op. Husk det nu. Det kunne være fedt. Sæt krydset ved Kallemand 812. Så lover jeg gratis Minecraft til alle. Ja. Det tror jeg er et hit. Så er den anden side ved at være færdig. Så skal I bare se løjer. Så er du bare helt vildt hurtig. Så Eller er hvad det du bare prøver at helt sige? vildt hurtigt. Ja, nu går det stærkt lige pludselig. Så er huset bygget. Mangler sådan noget træ. Er det meningen, der skal være jord inde i den? Jamen det er fordi, ellers er der jo hulår, men det kan være, at det bliver til noget kælder på et tidspunkt. Det tør jeg ikke sige. Okay. Man kan lave et eller andet nedenunder. Men lige nu skal der være jord, ja. Det skal der faktisk også være her. Det bliver så flot. Han er god til at rose sig selv. Ufattelig god til at rose sig selv. Men det er også godt nok. Altså, hvis der er ikke andre, der gør det, så Nogen skal gøre det, præcis. er det. I må godt rose i kommentarerne også, hvis der er nogen, der har lyst til det. Så skriv lige en ros i kommentarerne. Han bliver så glad. Ja, så bliver jeg rigtig glad. Ellers så bliver han faktisk ret ked af det. Ja. Skal helst ikke såre hans følelser. Præcis. Udover det i min, hvad var det, afsnit 4, jeg snakkede om, at der tit var folk, der skriver, hey, hvornår kommer den nye video? Og det er sådan allerede, eller den næste video, og det var allerede lige et par dage efter, der lige havde været en video. Sjovt nok gjorde der også det, lige inden jeg lagde den der afsnit 4 ud. Det var lidt komisk. Normalt så sletter jeg skal sige, der kommer mange flere, end I lige kan se. Der er mange, der skriver på min kanalvæg, hvor de skriver sådan der. De bliver normalt aldrig godkendt i kommentarer, fordi jeg ikke rigtig gider at se dem. Men nu havde jeg netop valgt lige præcis at godkende ham, fordi hans timing var jo helt perfekt. At lige skulle skrive, hey, hvornår kommer de næste video? Lige når jeg er ved at uploade en video, hvor jeg siger, at
det er lidt irriterende, når folk spørger, hvornår den næste video kommer. Så det var fedt. Tak, for at han lige kunne bevise en pointe der. Så er der bygget. Altså, vi er ikke færdige endnu, vel, men det er sådan lige starten af muren, og så kan vi lave et eller andet halløj på muren, og så skal der bygges den her lille altan, jeg snakker om. Nu er det ikke for at sige noget, vel, men hvis Arton havde været her, så havde han reddet det dernede. Ja, det havde han. Jeg ved godt, det er ikke så pænt. Men nu er det jo også et survival map jo, så jeg har jo ikke alle materialer til rådighed. Han havde jo lavet nether bricks på toppen og men alt muligt fancy, og så har var der... du set den, jeg lavede i Block City? Ja, på MLC. Ja, det har han lavet flot. Men det var også efter en masse... Men han lavede det også om 3 gange, fordi jeg sagde, det var grimt. Ja. Men han holdt ud, og han er stadigvæk ikke færdig, så... Nej. Men det her, det bliver... Det har du ikke tålmodighed til. Skide godt. Tålmodighed. Hvad er det på jysk? Det siger man ikke. Man siger tålmodighed, ikke tålmodighed. Vi siger sgu så mange underlige ting. Ja. Du er så finfølende. Ja. Dit sprog, var. Præcis. Så skal der lige laves noget stentrappe op her, og så skal der laves den her balkon. Hvis vi nu lige laver noget balkon, så er vi faktisk også ved at være til vejs ende ved det her afsnit efterhånden. Jeg prøver lige at lave lidt mere, så jeg lige får set lidt mere byggeri. Så den der med. Jeg har også snart lavet lidt hvide farm ting, sådan at vi kan få, Hvordan høster man så den her smart? Fordi tramper man så ikke kornet ned, når man skal høste lortet? Jo, men du skal ikke høste den, før det hele er færdigt. Men altså hvis normalt så er det jo sådan, at der er halvdelen af det er færdigt, så vil jeg gå ind og høste. Nå. Men det kan man ikke så. Den der skal man vente til alt er færdigt. Det er lidt upraktisk at gå ind og smadre ned af kornet, ja. Men det ved jeg ikke. Vi kan prøve at se, om vi kan trampe på det, og om det forsvinder. Nej, det er fint nok så. Du kan bare lige forstå... konceptet bag min fantastiske farm. Lige præcis. Du kan lide den, så laver din egen gamle. God. Rigtig fed. Rigtig fed farm. Det er bare fordi, du ikke selv gider dit lille røvhul. Også det, ja. Ja, det er måske lidt for voldsomt med de her, men det tror jeg, det vi bliver nødt til. Jeg tror sådan set også, at jeg har nogle bonus. Ja, det har du. Hallo. Ja, jeg nakkede nogle skeletter, mens du flygtede. Jeg har aldrig nogensinde flygtet. Søs. Fra noget som helst. Nej. Så det vil sige... Sådan her. Og så skulle der lige være... et trin ned. Nej, den har bare nej. Yes. Så lige ved nogen der så det, så var det altså en rimelig fancy hop, jeg lige fik lavet der. Og lige fik brugt spurt. Parkour, eller hvad siger du? Jeg fik lige spurtet, sådan så jeg kunne hoppe længere. Parkour. Hvorfor kalder du det parkour? Nej, lige meget. Det var, når du hopper sådan fra den ene side til den anden. Ja. Okay, det er så i orden. Det er totalt fedt. Totalt parkour. Det troede jeg ikke, i din gamle krop kunne holde til. Nej, det kan den sgu nok heller ikke. Fedt. 1, 2, 3, 4. Nu tæller vi igen. Sådan. Det er du til gengæld også god til, Kasper, så det går nok. Ej. Ja, tælle. Det er min ekspertise. Det er meget godt, at vi ikke skulle have det der hus klar sådan lige første nat, fordi at så må vi nok stadigvæk i gang. Se. Nu skal du se, hvordan køerne de får børn. Det lægger lige en lille smule for mig. Nå, det er nok fordi jeg fodrer køerne. Nej, det kan det ikke være. Og de laver børn. Skal vi lige se, hvis der er nogen, der er interesseret i noget biologiundervisning. Så er det altså sådan her, det foregår. Så hvis I spørger mor og far derhjemme, så er det altså fordi, de har fået noget korn. Og så begynder de at løbe rundt i cirkler, og så kommer der sådan en lille babyko ud. Med et kæmpe stort hoved. Med et kæmpe stort hoved. Og det er helt naturtro. Det er sådan, det sker ude i naturen.
Så husk det, pas på hvad I giver korn til, når I er ude på bondemandens mark. Der er jo et skelet. Hvor? Kom her, min Hvor er ven. Jeg skal bruge din boner. Ja. Nå, her er det meningen, at der skal være et eller andet slags rækværk og noget halløj, og så kan man gå herhen ind i midten, og så kan man gå ind i huset her simpelthen. Og så tror jeg muligvis også, at jeg laver noget på den anden side, som så udvider huset en lille smule heroppe. Og så bliver det heller ikke så kedeligt en facade, fordi der nu står de her stolper foran. Ja, der er tænkt over det. Sådan lidt i hvert fald. Ja. Den blev for høj. Nu sætter vi lige fakler op. Og sådan der. Så tror jeg faktisk, vi skal til at runde det her afsnit af, så det ikke bliver alt for langt. Det var hvad vi nåede. Et halvfærdigt borgport, og vi fik lavet noget farm her, og noget, hvad kalder du sådan en kilde med vand, som bare bliver ved med at komme her? Hahaha, Kasper. Hvad hedder sådan en? En uendelig vandkilde, men jeg kaldte den tidligere for en uendelig energikilde. Ja, præcis. Men det Derfor var det mobber fede. han mig. Ja, og der er altså en uendelig energikilde herovre, og så Ja. er der nogle små køer og en masse korn, og så skulle vi forhåbentlig snart have en masse mad, Yes. og så er det bare fjong. Så vi runder af her, og husk at subscribe, hvis ikke du allerede har gjort det, og hvis du synes godt om den her lille let's play, så husk også lige at synes godt om, og tag også lige et kig forbi CrafterCats YouTube-kanal. Der er selvfølgelig et link i beskrivelsen. Hvis jeg ikke glemmer det, men det gør jeg forhåbentlig ikke, så får jeg tæsk af Katrine. Og ja, præcis. Jeg må ellers tage, fordi I kiggede med. Hej hej. Hej hej.